Bering Startup er mere end bare et almindeligt kontorfællesskab for iværksættere. Du får en kontorplads, men du får også 2 dedikerede business coaches, som vil gøre alt, hvad de kan, for at din idé bliver til en succesfuld forretning. Udover at udvikle på din idé, kigger vi også på de konkrete behov, du har, og vi hjælper dig med at etablere det rigtige netværk. Kapitalfremskaffelse, udvikling af en prototype, dygtige studerende inden for salg og marketing. Alle ressourcerne finder du her på stedet, og vi hjælper dig med at skabe kontakten. I Bering Startup der er vores fornemste opgave at sikre succes for de virksomheder, som er en del af vores kontorfællesskab. Det gør vi ved at udfordre deres forretningsidé, ved blandt andet at have fokus på deres kundesegmenter, deres markedsføringsplaner og de nøglepartnere, der skal til for, at ideen bliver til en succes. Et godt eksempel det er iværksættervirksomheden Hang, som har nogle produktionsmæssige udfordringer. Gennem netværket her på stedet hjælper vi dem med at finde nye leverandører i Kina, så virksomheden kan tage det næste skridt.